Der er vel 10% hældning nogle steder. Og det er tungt. Lad os bare sige det sådan. Vi har været nede og se på pingviner, det vil sige, vi så kun en enkelt, da de er på vej op ad vandet. Men Yellow-eyed. Philip larmer, og det er rimelig sent. Det er faktisk over hans sengetid. Vi vandrer videre opad. Vi mangler vel et par 100 højdemeter. Vi glemmer at sige, at vi også så en sødt. Vi så en sødt også, det er rigtigt. Og det er vist det, der er at sige om det. Ufatteligt smukt, men nej, hvor er det hårdt. Men vi klarer det, fordi vi er så seje. Og vi sveder. Og vi skal hele denne her vej op, forbi banken, lidt ned, og så går det op igen. Så vi ses på toppen. Kan I have det godt?